Okay, der er en, der hedder Thijs, der skrev til mig i morges, om ikke det kunne være fedt, hvis jeg lige viste mit bud på en varm hvede til stor bededag. Og den skulle selvfølgelig være lavet på surdej. Hvis man nu ikke tør at kaste ud i det her med surdej, så lav den på gær. Altså, det siger jeg ikke, men nu sagde jeg det alligevel. Man kan også lave den på surdej og lidt gær, så er vi lidt mere over i det, vi står og laver her. Hvis man er helt vildt sej til det, kan man også lave opskriften, og så lade den stå og kold hæve til dagen efter. Fungerer også. Laver man den nu på forhånd, jamen så rist den op i ovnen igen, eller på en brødrist eller et eller andet, og så er det altså også super lækkert. Jeg skal lige sige, at det er helt vildt koldt i dag, og det er koldt i mit køkken, så det her med hævetid, det er altså noget længere, end hvad man lige kan forvente. Så det skal man lige tage højde for også, når man ser på trinene her i videoen. Det endte lykkeligt, og det vil jeg godt prøve at vise jer nu. Var det ikke endt lykkeligt, så havde den her video aldrig eksisteret. Så det skal man altså lige tage med. Nu skal I lige prøve at kigge med her, hvordan vi gør det. Til dem, der ikke ved det, der ser ægte kardemomme sådan her ud, og jeg bruger ret meget her. Jeg kan godt lide smagen af kardemomme, så det støder vi bare ned i morteren, og så fjerner vi de her grønne skaller, når vi har fået det knust. Sådan der, så er der altså frisk kardemomme, og det dufter helt vildt. Gør jeg selv en tjeneste at købe sådan noget her. Nu skal jeg altså lige se noget fedt her. Det er vores tørre starter, der er kommet til at se sådan her ud. Den er perfekt nu. 3 gange sin egen størrelse cirka. Og hvis man nu ikke tør det her, så bruger man jo bare gær i stedet for. Så må man jo selv, om man er lidt en kylling. Men det gør vi altså ikke her. Nu vil jeg lige vise, hvordan vi kommer det i. Tager vores surdej her. Sørg for at få det hele med. Vi har vej i dag, så det passer til den her opskrift. Sådan der. Så gør man lige det, at man brækker det lidt i stykker. Man kunne faktisk også godt have taget det ud på et skærebræt, og så nærmest skære det i stykker. Så skal vi bare lige have noget vand på fingrene, og så skal vi have æltet det her ind i. Og nu synes jeg også, det vil være passende, at vi tilføjer vores kardemomme. Den er her. Der er gået 45 minutter,
Og nu er det altså tid til at tilføje noget salt. Jeg går lige mine hænder røde. Og salt. Så er lige en lille smule ekstra vand. Det opløser lige salt. Og så skal det faktisk bare ældes ind i her. Igen, gør det der med, at man niver. Sådan der. Næste trin er, at vi kan lige klargøre vores form, vi skal støbe os videre i. Og jeg havde sådan en her. Der er garanteret nogen, der har en, der er lidt federe end den her. Godt trick. Tag jeres bagepapir. Fold det sammen. Så passer det altså bedre ned i her. Sådan her ud. Løs man lige så forsigtigt. Kan jeg bruge en kniv, hvis man ikke har sådan en? Ser det sådan her ud? Tag lige lidt mere mel på. Mel på vores hænder. Så strammer vi dem lige en lille smule op til sådan nogle små bolde her. Ligger i vores hæveform. Jeg passer på ikke at masse for meget luft ud. Hvis man nu vil være endnu mere præcis, jamen så kan man jo stå og veje sine stykker af, og så folde dem pænt ind under hinanden. Ej, prøv lige at se her. Sådan her ser de altså ud. 2 timer efter. Det ser skide godt ud. De er altså klar til at ryge ind i ovnen, så jeg har tændt op på 240 grader her bag ved mig. Under- og ovenvarme. Jeg har sat en bakke ind, så vi kan hælde noget kogende vand i, så de lige kan få en masse damp. Det er altså god vinkel det her. Vi kører. Skruer lige en lille smule ned. Stod på 240, skruer ned på 220. Mens vi lige sidder og venter, så kan man lige betragte den her smukke surdejsfokaccia.
Og det er altså noget, der er sindssygt nemt at lave, og der er også en video inde på siden, der kan man lige gå ind og kigge. Kører vi lige herned. Prøv lige at se. Det er altså 2 minutter senere, det her. Der er gang i den derinde. Det er altså spændende, hvad det bliver til. Prøv lige at se her. Frisk ud af ovnen. Varme videre. Dufter kardemomme over det hele. Nu vil jeg lige lade det køle lidt ned. Og så måske lægge et vådt klæde henover, sådan at det kan blive lidt bedre. Så kigger vi lige til dem igen. Jeg står simpelthen lige her og fortærer mine surdejs børge her. Og det blev bare mega lækkert. Altså. Det er bare guf. Det skal I fandme prøve. Det er blevet sent her i mit lille køkken, og jeg har fået bagt en masse i dag og fået filmet nogle fede ting, der kan ryge på kanalen. Lige sige tak til Theis, fordi han stillede den her udfordring. Det var fedt. Hvis der er et eller andet, I godt vil se med surdej, skriv det i kommentarfeltet under videoen. Den her video kommer til at uploade sig selv i morgen tidlig, og så håber jeg bare, I får gavn af den, og I tør kaste ud i det her. Jeg ved, I kan forme nogle pænere boller, end jeg kan. Det kan alle. Hvis I prøver det her, så tag mig lige i det, så jeg kan se, hvordan det går. Det vil jeg faktisk helt vildt gerne se. Kan I sove godt, siger jeg nu, og god dag til jer i morgen, når I ser den her video her. Vi ses.